Danmark, Skotland i aften, klokken 9:15, er det vist. Jeg har vist ikke kanalen, kanal 5. Jeg tror ikke, jeg har kanalen. Jeg vil selvfølgelig gerne se kampen, men der er ikke så mange spændende kampe i kvalifikationen, så jeg kommer nok ikke til at dække de her kampe rigtigt. Jeg vil gerne kommentere på startopstillingen, hvilket vi gør nu, og så videre. Vi kan også godt snakke om, hvad resultatet blev, og så videre, og så videre. Men jeg kommer nok ikke til at se de her kampe, vel? Det kommer jeg nok ikke til at se, det er egentlig også okay. Vi må jo nok erkende, ja, der står her 5'eren, jeg tror jeg ikke, jeg har. Jeg ser jo ikke TV generelt, og under EM, jamen, og ja, Danmark-Færøerne også, ja. Så det kan jeg desværre ikke se, men det vil være, det er okay. De her kvalkampe, de er okay at se, men vi kommer ikke helt op og støde over dem, fordi altså, Danmark ligger jo inde i gruppen. Lad os lige tage et kig på det her. Danmark ligger jo inde i gruppen. Vi kan lige hurtigt kigge på det nu, når vi lige er der, vi lavede en video her for noget tid siden. Men hvis det er en uge siden eller et eller andet, vi har lavet videoen, så har vi jo glemt. Det har vi jo glemt, ikke? Ja, her er gruppen. Sådan her ser det ud hernede. Vi kan lige tage en lille zoomer her. Sådan her ser det ud. Danmark, 9 point, 14-0 i målscore. Skotland er det eneste farlige hold her. Men nu, hvis vi skal også ligesom sige, at Østrig er også farlige. Skotland kan godt være farlige. Nu giver vi startopstillingen lige om lidt. Det er ikke så farligt ud. Men Østrig, Østrig var lige ved at slå Italien ud under EM. Det ved ikke, om du kan huske, men det var Østrig lige ved. Østrig var lige ved at slå Italien ud under, hvad hedder det, under EM. Arnautovic scorer på hovedet, hvor der er sådan et stykke offside. Og hvis den stikker offside på den, så ryger Italien ud, du ved. Og så er Østrig i, i kvartfinalen, ikke? Så ja. Danmark cruiser. De Danmark vandt over Østrig 4-0. Det kommer nok ikke til at ske igen, når Danmark skal møde Østrig igen. Jeg ved ikke, hvornår de skal møde Østrig igen. Der er nok noget tid. Det kan også være det næste år. Det kommer nok ikke til at ske igen. Men Danmark Skotland i dag. Og så Israel lort, Færøerne og Moldava. Altså Moldava, jeg ved ikke, der bor næsten nogle mennesker i landet. Færøerne bor der 50.000, ikke? Moldava, jeg tror, det er noget af det samme. Så det er ikke, altså Moldava er helt væk. Færøerne kan godt spille. Men altså, de er jo ikke nok til at vinde over Danmark, vel? Det er det jo ikke, vel? Trods alt, vel? De er meget gode til at klikke nogle valer på Færøerne, men de er jo et lille hyggeland, ikke? Så, lad os lige kigge på startopstillingen i dag. Vi kigger på startopstillingen. Der er ikke nogen confirmed startopstilling, så det er ikke nogen, det er ikke nogen 100% startopstilling. Det er ikke noget, vi kan sige, det er det 100%, der er startopstillingen i dag. Det kan vi ikke sige. Og grunden til, at jeg kan ikke lave en video, forstår du mig? Jeg kan ikke lave en video, hvor jeg kan kommentere på den helt rigtige startopstilling. Det kan jeg ikke gøre, fordi nogle gange så tager det en time, og nogle gange to timer for min her på fodboldkanalen, og godkende reklamer. Så derfor så kan jeg ikke gøre det, så skal jeg lave en video, så skal jeg kommentere på startopstillingen, når kampen er færdig. Og det giver jo ikke nogen mening, vel? Så kan vi ikke! Vi kigger på en formodet startopstilling her. Skal vi kigge på det? En formodet startopstilling her. Godt, det ser okay ud der. Lad os se på det. Vi kan lige gøre den lidt mindre. Det kan jeg sådan set bedre lige, når den er lidt mindre i missekatten. Vi tager den lige en gang til, at den pisser mig lige af den der. Sådan der, bop. Og startopstilling. Nå, sådan her. Okay. Vi giver på startopstillingen. Schmeichel på kassen. Det er jo ikke en overraskelse. Vi skal lige have hele Skotlands mad der. Schmeichel på kassen. Ikke en overraskelse. Simo Kjær, ingen overraskelse der. AC, guden i Chelsea, ingen overraskelse. Simo Kjær, guden i Milan. Også Joachim Andersen, som så er connected i Crystal Palace. Vestergaard er jo skadet i Leicester, så det giver fin mening. Joachim Andersen, jeg ved ikke, om han er på samme niveau, men det er tæt på. Det er jo ikke en dårlig miss, der kommer ind der, vel? Så det ligner fuldstændig EM-holdet, bortset fra Joachim Andersen i stedet for Vestergaard. Og så Jens Stryger på højre bak, eller højre kant her. Højre bak, kant, vingbak. Det var også det, vi så under EM. Han delte spilletid med Vas. Højbjergs mormor på midten. Verdens bedste fucking lækkerhed. Delaney, som skiftede til Sevilla. Fandme lækkert også. Joachim Mele, kan han fortsætte den stil der, som vi har set frem under EM? Det, altså, det er lige før, min næste barn skal hedde... hvis det er en dreng, skal hedde Joachim jo. Altså, det er jo lige før, jo, så lækker var han, ikke? Og så siger den, at de tre op foran... Ja, Damsgaard, Poulsen og Jonas Vind.
Bradford er jo skadet. De små skadet, han er i spil til næste kampe, har jeg har læst. Og så Jonas Vind ind. Altså, Jonas Vind, det var, altså, der, hvis I kan huske det, da EM gik i gang, der var der snak om, at Jonas Vind, han skulle være manden på toppen. Det var der snak om jo. Dolly-missen, Dolly-svinet er skadet lige nu. Ikke? Dolly-svinet er skadet, det er skadet nu, så han kommer desværre ikke med. Så Dolly, Brathwaite og Vestergaard skadet. Men det er jo fint nok, det her. Altså, det kan være, Damme, han, det kan være, at de lige skal bytte om på de her to her. Jonas Vind er nok oppe på toppen, ikke? Men lad os sige, de tre forreste, Poulsen, Vind og Damsgaard, det er jo ikke dårligt. Damsgaard bliver jo kun bedre. Hvis Poulsen bliver nok ikke meget bedre, Jonas Vind bliver også bedre. Jonas Vind skal til en større adresse. Han er i FCK lige nu, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og han skal selvfølgelig til en større adresse på tidspunkt. Der var ikke noget snart med Liverpool, så jeg ved ikke lige, hvor realistisk det var. Men prøv lige at overveje Jonas Vind lige nu. Vi skal lige købe videre den her Liverpool-snak. Jonas Vind. Farvel til Jonas, farvel til Firmino, og så Jonas Vind dele spilletid med Diego Jota der i Liverpool. Shit, det var Diego fandme være drømmen, mand. Det sker nok ikke, vel? Der var lidt snak om det, ikke? Men der var ikke, det var, det er også sådan en hyggesnak, ikke? Det svarer til, at jeg sidder og snakker om, godt os, vi køber 40 millioner, vi har på vej, ikke? Det sker der heller ikke, vel? Så jeg er egentlig meget tilfreds, når jeg ser det her. Jeg skal nok lige bytte om på de her to her, går jeg ud fra, ikke? Men så synes jeg, at det ser godt ud. Monique, Dalami, Nielsen, han kommer ind, måske i den her kamp, men Monique, han kommer ind i næste kampe. Så lad mig spille her, spille to kampe her lige om lidt. Monique, han kommer ind, lige og smager på varerne. På varerne. Men godt er Julemand holdt fast i som den samme stamme. Her kigger vi altså på EM-semifinalisterne. Fucking gudeholdet. Hold kæft, hvor var vi i stemning i EM, og vi connecter en sikker førsteplads i gruppen. Vi rammer simpelthen VM og vinder VM, og nøgen på rådpladsen med fuck, hvor du gør, så kom, du ved, ikke? Det er det niveau, vi skal ramme. Intet mindre. Nu rammer vi semifinalen. Det var godt, men vi var fandme tæt på at vinde, går der. Det var helt sygt, ikke? Så der manglede lidt niveau mod englænderne, men så var det fuldstændig vanvittigt under EM. Og vi kigger lige på Tottenham her. Altså, vi kender Andrew Robertson, han har god Liverpool, og Tierney, han er jo acceptabel i Arsenal, selvom Arsenal er dårlig. Så er det de to største misser herude, og resten kender vi altså ikke. Altså, ja, jeg ved ikke, hvor ham her spiller. Ham her ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor de spiller de her. Jeg ved det ikke. Måske hvis du, det kan godt være, vi spiller den i Championship, måske det Premier League, et eller andet. Spiller sikkert også nogen i en skotske liga og så videre. Det gør der sikkert, ikke? Så det er nok lige givet ham, ikke? Så det er et hold, Danmark skal slå. Danmark klart bedre her, og Danmark skal også vinde. De blev sidst i gruppen Skotland. De spillede 0-0 med England. Og så tabte de 2-0 til Tjekkiet, og 1-0 til Skotland. 1-0 til Kroatien, var det det? Var det det? Det kan jeg ikke huske. Men lige meget hvad, så er det en kamp, Danmark skal vinde. Og det er vist den sværeste kamp for Danmark. Det er vist den sværeste kamp for Danmark. Danmark skal møde Skotland, og så Færøerne, og så Israel. Færøerne og Israel bliver nemt. Og Danmark Færøerne bliver nemt. Uden, og så hjemme mod Israel bliver også nemt. Så hvis Danmark vinder i dag, så er det altså 18 point her for 6 kampe, og det skal der også være. EM-semifinisterne, som var tæt på at komme finalen. Altså det, der skal smadre på her, ikke? Også fordi, at så, jamen, så er det GG's, så er vi allerede kvalget som i der. Det er vi jo, ikke? Så kan Skotland max ramme 11 point, og så har vi 18, så er der stadig nemme kampe tilbage, ikke? Jeg bliver skuffet, hvis Danmark ikke vinder det, det må jeg sige. Det, altså, hvis Danmark bliver udgået, så er det ikke en katastrofe. Men lad os da fortsætte EM-hypen, lad os da connecte EM-hypen direkte i Katar. Vi lige EM-hypen direkte ned i VM i Katar, hvor vi skal fucking ramme toppen. Og nu vinder vi, altså nu skal vi vinde VM, hvor der er ikke så meget at sige. Danmark var gode i EM, men nu skal vi altså vinde VM. Vi skal altså have noget stort med hjem. Vi skal altså ind på rødpladsen, det er nøgen. Det er en tatovering af dollarsvinet direkte på overkroppen, eller hvor fanden vi kan finde på det. Sådan skal det være. Det, jeg synes, at startopstillingen ser okay ud for Danmark. Hvis det er en rigtig startopstilling, svært kan jeg ikke reagere på en rigtig startopstilling. Men det ser meget realistisk ud, fordi Jonas Vind, han var jo tiltænkt en rolle. Han var jo tiltænkt en rolle som første angriber under EM.
Men så kom Dolly ind og connected det i stedet for. Og så var Braffred kom ind og connected, Yusuf Poulsen kom i stedet for. Og man må sige, at Hjulmand gjorde jo alt rigtigt. Under EM. Danmark tabte til Belgien, det var fair nok. Belgien var rigtig gode, Danmark kom foran. Men taber 2 til Belgien, det var fair nok. Det brugte var helt vanvittigt, da han kom ind. Ikke? Så det var fair nok. Danmark skulle også gå 2-0. Kampen mod Finland, som vi ved med Eriksen, det var det okay, da man tabte. Finland havde en chance, og hælder den lige på, Lukas Mikkelsen laver et kæmpe drop. Fair nok, og lader han lave et drop på grund af det med Eriksen. Vi forventer 3 point i aften mod Skotland, og vi forventer 3 point mod Færøerne, og 3 point mod Israel også. Og så er det 18 point, og så er det GG's. Der er 10 kampe i gruppen. Vi er 6 hold, der er 10 kampe i gruppen. Så der skal spilles 10 kampe, og efter de 3 kampe, så er der connected 6 point med maksimum. 6 kampe med maksimum point. Jeg kan ikke sige andet end at Skotland, jeg vil ikke sige de røde på røv og albuer, men en lille hurtig prediction, Danmark vinder 2-0. Skal vi sige 2-0? Vi siger 2-0. Jeg tror ikke Skotland scorer. Jeg kan ikke se det for mig. Så skal Robinson sparken, så skal Robinson score for midten eller et eller andet. Jeg kan ikke se det for mig, Gunnar. Danmark connecter. Danmark smadrer også Wales. Wales er bedre end Skotland. Danmark smadrer også Wales. Var det 4-0? Det var det nok, ikke? Gunnar, Danmark vinder i aften. Den er stensikker. Og hvis den ikke er sikker, så er det en hjerneblødning. Tæt på det, ikke? Tæt på det. Vi skal vinde VM, og det starter i aften mod Skotland. Hey!